Gut, emnet for i dag, det er hårde materialer og biomekanik. Altså, det vi lidt manglede, da vi gennemgik, alle de bløde, hud og blodkar og muskler sidst. Så grundlæggende set, så er det senere ligamenter og den tog jeg sidst. Knogler og brusk, var det, jeg skulle have sagt. lige her i stedet for. Så i første omgang, knogler. Hvad er det for et system? Ja, det er den der nede for enden. I to sekunder, jeg skal se, hvad det er for noget af det her. Ja, det er saven. Hej så. Glimmerne. Jamen, jeg kigger forbi. Godt, tak skal du have. Godt, hej. Godt, okay. Knogler. Yes. Grundlæggende set, som vi startede med at introducere kurset her, så handler det jo om bevægeapparatets biomekanik. Og dermed er de mest interessante knogler i den her kontekst, frontknoglerne. Det er dem, der gør, at vi kan bevæge ting, det er dem, der gør, at vi har noget at gøre, og det er jo dem, der findes i arme og ben. Rørknoglerne, som navnet antyder, er hule, og det er det jo egentlig nok af vægtbesparende hensyn, så at vi nemmere kan bevæge arme og ben osv. Men for helhedens skyld, så bare lige sige, der er også andre. Der er, korte knogler i fingre og i fødder og i til det hele tid jo selvfølgelig i håndrod og i fodrod, vil jeg sagt, i hvert fald i det inderste af foden. Så har vi irregulære knogler, som f.eks. rygsøjlen, vi har flade knogler som sternum og kraniet, og de har også andre funktioner, f.eks. med sternum og kraniet, og beskytte, hvad der nu ligger bagved, så det er sådan en mekanisk skjold. Men rørknoglerne er primært for at kunne overføre forflytninger i den eller anden gebet. Så grundlæggende set, beskytte vitale organer, er der nogen af dem, der gør? Det kan vi også nævne, det var. Rørknoglerne har jo endnu en funktion, fordi det er hulrum, der ligger inde i rørknoglerne, det er rød knoglemarv, og de producerer røde dødceller, så det er sådan der, de stammer fra. Så det er også en funktion med rørknoglerne. Så er det også der, vi har mineraldepot. Det vender jeg lidt tilbage til senere, men det er noget, der både kan gavne og dalle os i form af kalk. Det er simpelthen indsat i knoglen, men man kan også fylde sig og beholde det ud af. Og igen, primært i den her kontekst, i det her fag, fungerer knoglen som vedhæftning for skeletmuskulaturen til bevæget ting og sager. Grundlæggende set, hvis der er et fremspring på knoglen, så vil jeg regne med sikkerhed på, så er der en eller anden muskel eller det er sene, der skal med at koble på knoglen, og det er simpelthen bare for at overføre energi. Så, på en eller anden måde handler det om at lave bevægelse, som respons på nogle regnesmænder, stedet for muskler at sige. Hvordan er det bygget op? Jamen, som alt i rommen, han har sagt, så er det en vand for en stor del af vedkommende. Dog mindre, meget mindre i knogler, end i mange af de andre organer, vi har været med, der har været med i deres livsprocent. Det er trods alt kun 25-30%. Som altid, når vi laver de her ting, så snakker vi tørvægt lige lidt, det vil sige, at vi har fjernet vand. Men bare lige husk, at der er sådan en tredjedel vand, der er i. Så, calcium og fosfat er helt klart den største bestanddel af den i tørvægt. Tilstanden der stadig, hvis de er med, men nu regner vi tørvægt. Så omkring 70% består altså af de her inorganiske mineraler. Så har vi organiske materialer. Læs kollagen, læs celler. Det er så de resterende 25-30%. Det er en af kroppens hårdeste strukturer. Nu siger jeg en af kroppens hårdeste strukturer. Nogle af os styrer på, hvad den hårdeste er. Ja, det er tænderne. Malien på tænderne. De er viskoelastiske. I og med, at vi har et vandhold, så er der stadig et vist grad, at vi skal stille i. De er smidige, vil jeg kalde duktile. Hvad er det, jeg skulle vide, jeg skulle kalde det? Har I andre hørt om duktilitet, eller er det ikke duktilitet, som er? Så vil jeg kalde dem smidige stadigvæk. Det er stadigvæk et fint ord. Med smidighed igen, mener jeg altså ikke, at de kan gøre hvad som helst ud at gå i stykker. Det er mere, at når de går i stykker, så kan de gå i stykker et stykke tid, før de går helt i stykker. Men de er altså også prøvet. Så i forhold til for eksempel sener og ligamenter, hvor de vil hive og hive og hive og hive og hive, og de skal edderligt hive meget, vi har prøvet det. Jeg fornemmede godt nok, at det gik knap så godt med øvelserne i brugsmaskinen og i kontekst, det er noget, jeg har fået senest, at jeg først blev forstået.
Havde det nu hængt fast i hvert fald, så ville de stadigvæk ikke tåle den over. Det kan den ikke med 1 cm frigang. I kan trække og trække og trække. Den skal nok gå stykker, men det går ikke over. Det er anderledes med knogler, og det håber jeg. Det er rigtig spændende forsøg, men jeg laver et lille forsøg på demobasis lige om lidt, hvor jeg skal ind og... Jeg skal ind og hvad hedder det, prøve at knække en fin knogle. Hvor vi får nogle dage til at udbygge en sætning sprøjeprøve kontekst. Og forhåbentlig er der også tid til, at vi begynder at regne det på det, hvis vi gerne vil have tilfælde. Der skal vi begynde at snakke intimumenter og alle de andre sjove ting. Så det er glimrende. Fokus, det er så fantastisk. Lidt mere om opbygningen af knogler. Grundlæggende set, nomenklatur eller navngivning. Vi har epifysen og diafysen. Diafysen, det er som skaftet i midten. Epifysen, det er enden. Epi betyder for enden, så det giver to mening. Så har vi grundlæggende set igen på rørknoglerne et rør. Det er den her medulla, hvor der så ligger knoglemarv indeni. Men i enderne, der har vi altså en eller anden spongiøs maske, en spongiøs masse, som kaldes trapulær knogle på dansk, eller spongy bone på engelsk. Og det er jo så igen en vægtbesparende tiltag, men ideen med det er også selvfølgelig at bespare vægt, men også at sørge for, at de kræfter, der kommer og påvirker, de bliver overført ned til selve skaftet, hvor der er en meget mere massivt knogle, også kaldet kompakt knogle. Det kommer vi til at kigge mere på, men organiseringen af de her trapezier deroppe af, den er bestemt på ingen måde tilfældig. Den er velorganiseret, og sørger med, at der får overført loads hensigtsmæssigt. Derudover så har vi et brusk på enderne, fordi det meget typisk er, at vi gerne vil have vores rygmagler til at bevæge sig. Og brusk er ligesom det gode materiale at komme på sine overflader, så vi har en mulighed for at køre en rimelig funktionsløst, når vi bevæger ting. Andre sande ting, det er den her epifyseskive eller epifyselinje, som ligger oppe i enden. Det er der, vi vokser. Så begyndt er det ikke lige så højt som jer, men det bliver den jo på tidspunkt. Og knoglemæssigt, så sker den vækst i den her epifyselinje. Og den har en helt særlig status, som vi vender lidt tilbage til, når vi snakker brud. Og rundt om det hele, der har vi periost. Det er sådan, at blodforsyning og lignende, det kommer udefra og går ind og bliver så forsynet rundt i det her system. Næver og lignende, de ligger også på periost. Knogle i sig selv er fyldt, skal man dele nervefri. Så der sker ikke en skid, og det betyder, at vi kan se nogle sjove scener, og det ser man også, når man opererer. I hjernen og forsider, så er det ikke helt unormalt, at man ikke vidste det, fordi man har egentlig ofte behov for at spørge, om alting er okay, og så videre, og det kan man jo indlyse nok ikke, når man er helt bedøvet. Og det vil sige, at man har den uheldige situation, hvor man på en eller anden måde sørger for at være lokalbedøvelse og smide en flap op. Men så kan du bruge og gøre ved i skallen, og det må føles ubehageligt, og det lyder i hvert fald ubehageligt, for at det helt nu er der opsættet mig til bevidsthed, og kan ikke finde os med ved det her knogle indlæg. Der er ikke nogen naver i knoglen, men vi er i periost. Periost er det yderste, og I ved alle sammen udmærket godt, hvor man sidder indad. Det er smart. Det bliver optaget. Det bliver optaget. Ja, det er den sørme da også. Det er da genialt. Den er der nu. Jeg beklager. Jeg optager og lægger ud, så I får den på bagkant. Jeg tror ikke, jeg har sagt noget epokegørende spændende nyt indtil nu, men I har fået kunne se begreberne indtil nu. Okay, periost, hvor jeg vil fortælle om. Hvis I får et spark over skinneben nogensinde, så finder I lige meget godt periost. Det er det, der går ud. Det er maverne i periost, I bliver sparket henover. Altså, det er det, der siger. Hvis vi tager lidt mere kig ind i, hvordan der ledes det hele organiseret. Igen heroppe af, der har vi de her trapezier, eller spongy bone. Det er så omgivet af en lille tynd skal af kompaktknogle. Kompaktknogle, det er jo sådan det her hårde, mere dense, mere kondenseret aggregat. Det kigger vi lidt mere nærmere i lige lidt. Og så er der selvfølgelig en ledbusk yderst. Så er der en eller anden pointe. Læg mærke til lige den der kompakte knogle helt vejen rundt i kanten, fordi nogle af jer arbejder lidt med skruer og fixering af
skærgejts eller lignende, de kan ikke fikse sig spongiøst nogle. Og det er egentlig hele årsagen til, at man meget ofte, når man skal ind og skrue ting og sætte sammen, er nødt til at få skruen til at gå lidt ud på den anden side, fordi I skal ud til at vedhæfte i de to kompakte fikspumper, I har. Så det er, det er den, der er værende. Så det her er en praktisk indlæg for KBI og lignende, at vi skal altså ud og fat på den. Vi tager kig ned på diafysen og kigger lidt nærmere ind i det her nedad, hvor vi jo så ikke har trapulære knogle, der har vi kun kompakt knogle. Der har vi altså knoglemarven derinde af, og så har vi de her kompakte knogler rundt om. De her kompakte knogler, de er bygget op i nogle osteoner, i nogle velorganiserede og velafrettede aggregater, der ligger deroppe og nedad. Så har vi igen arterien, der kommer ind udefra og forsyner tingene og sørger for, at det hele fungerer. Den kortikale, eller kompakte knogle, altså den, der ligger herude i kanten og nede i diafysen, der har vi kun omkring 15% på støvet. Den er ret kompakt. Der er ikke særlig meget af det knogle på det sted. Den trapekulære knogle, der er noget, det er 70% på rødt. Og det giver jo selvsagt nok styrkemæssige indpas på det her. Der er meget stor forskel på styrken i trapekulære forskel. De her osteoner, jeg snakkede om før, det er de her afrundede systemer, hvor man har en arterie inde i midten, der ligesom forsyner hele aggregatet, og så har vi nogle lameller rundt, hvor i der ligger alle de her knogle mineraler, og så ligger der indlejret en masse små osteocytter. Cytter, det er celle, og osteo, det er knogle, så det er knogleceller. Og det er dem, så for at vedligeholde tingene i systemet. Selve blodårene forsynes selvfølgelig i sådan altid et netværk, men igen, de kommer udefra og hopper ind, og så forsyner de det hele rundt omkring. Ja. Det var så også det sygdomme, I fik lidt større indblik i, men det er de her små mørke klatter, der også ligger her. Og det for at vise, at det er ikke noget, jeg finder på, og det er ikke noget, der bare er tegnet. Det her, det er et reelt mikroskopibillede af en overskåret knogle, så det er noget, vi lige kunne se, hvis I kigger på det i mikroskopi sammen. Igen, infysen, det var enderne. Så havde vi infyslinjen, det var den her brusk, der adskilte metafysen fra infysen. Det er brusk, så længe I gør. Det bliver også, det er jo ossificeret, undskyld, når I vokser. Så efterhånden bliver det knogle, men i de spæde år, så er det her brusk. Metafysen er den overgang, man har fra diafysen op til epifysen. Så diafysen, det var knogleskaftet. Hvad fører så til remodeleringen? Jeg snakker om, det var knogle, det var mineraldepot, vi kunne give mineraler ud, vi kunne lukke mineralerne selv, hvordan man ledes modelleres det. Primært er fysisk aktivitet. Altså hvis I bevæger jer, hvis I hopper op og ned, hvis I udsætter knoglerne for en fysisk kraft, så får I mere. Amerikanerne kommenterer det hele ved i et glimrende begreb, og det er use it or lose it. Og det er basically it. Altså hvis ikke I bruger knoglerne, så finder der knoglemasse. Gør I det modsatte hjemme, så kommer der til at ske. Så fysisk aktivitet, ingen aktivitet, det har en meget, meget, meget stor indvirkning på knoglevævet. Men tyngdekraft er jo også en belastning på knoglerne. Og det er den, der lidt rammer astronauter. Og en af grundene til, at de er nødt til at lave alle mulige sindssyge maskiner, som vi skal tage i brug, når vi går op i rummet, fordi det er problematisk, at deres knogler forsvinder, og faktisk ikke spæde opdrag til rumaktivitet osv., så blev astronauter båret ud fra deres rumkapsler, når de kom ud, fordi de kunne på dels muskelmasse, men det var forstændig også knoglerne, der blev så fysisk kvæg, at de ikke kunne gå på dem længere. Så det er lidt issue. Nogle der gerne ud en meget væsentlig komplikation ud over knogletaget og muskeltaget, når man begynder at have knoglereceptionen. Hvad kan vi komme til at lide af? Hvad vil det der øgede, hvad skal man sige, frigivelse af kalk kunne føre til? Nu er nyresten. Så vil sige, kalken den har en lidt urin, den bliver udskilt, og ja, det kan give de der steder føde klumper, som er lidt ubehagelige at have. Nok specielt i rummet, forestillinger, hvor der ikke lige står en klar til at afhjælpe problemet, så det er lidt uheldigt.
Derudover så er det et kraftigt hormonelt styret, alt det her. Det kigger vi lidt nærmere på, og der beklager jeg til det kæmpe kunde, der sidder herinde, at I har lidt udfordringer på den kant. Men det kan jeg tilbage til. Ja. Derudover så alder er et issue, selvfølgelig, altså de mister knoglerne altså hen over tiden. Osteoporose er en tilstand, der kan udvikle sig hen over tiden også. Hvordan vokser knogler i længden? Det er jo så den her epifyselinje, jeg har snakket om, der ligger der lige overgangen, altså i metafysen, hvor vi går fra diafyse til epifyse, som består af brusk. Og de vokser og vokser og vokser ud fra den her brusklinje. Jeg snakkede før om osteocyter, og det er ligesom standard knoglecelle, men der er to arvearter af dem, der hedder osteoblaster og osteoklaster. Osteoblaster, det er dem, der bygger knogle, og osteoklaster nedbryder knogle. Så osteoblasterne, de sidder på diafysiden, det vil sige, den der nede mod rørknoglen, og så bygger de knogler, det vil sige, den vokser lige så stille og roligt igen. Men den ossificerer, den bliver til knogle på et tidspunkt, og det er et eller andet sted omkring 18-25 års alderen, og så vokser det ikke længere i højden. Det er faktisk noget af det, som retsmedicinerne bruger til f.eks. at datere et skelet, hvis de graver sådan et op, ser, hvor gammelt var det her skelet. Hvis vi rammer et eller andet sted i det der range fra de her 15 til 30-25 år, jamen, så kan vi begynde at kigge lidt på, hvilke nogle af de her bevisninger er klassificeret af tilkaldet. Og dermed kan vi simpelthen udtale os om og sagt, hvad det her er 16-årigt, eller 17-årigt, eller 19-årigt, eller 25-årigt skelet. Når vi så har ramt 25, så er der ikke længere den mulighed, fordi så er det klassificeret. Så er det bare, at det er ældre end 25 år i hvert fald. Og det er lidt forskelligt igen, hvilket gebet vi er i, hvornår de er klassificeret. Nogle af jer, der kender et meget blødt organ, det er så ikke længdevægten som sådan, men man bliver den ved. Men når man bliver født, så ser jeg hovedet typisk meget ekstremt deformt ud. Og det er grundlæggende set, fordi man har nogle knogle plader heroppe af, der absolut ikke er ossificeret. Så egentlig, hvis man føler på et nyfødt, så er der meget, meget, meget blødt område. Der er sådan en på hovedet, som så gradvist ossificerer, så det foregår også i det regi. Men der er ikke længdevægten, hvis man har som sådan. Der er det mere fødselskanalen, der er forlige. Hvad så med cirkumferentiel knoglevækst? Det her det er jo længdevækst. Der sker nok det samme, det sker bare fra indersiden af bagerst, hvor der igen sidder de her osteoblaster, der bygger knogler op, og de vokser faktisk hele livet. Det holder ikke op. Ikke meget. Ikke sådan set bliver grotesk store som ældre, men altså ældre rørknogler er større end ældre rørknogler i cirkumferensen. De er bare tyndere. De er ikke så stærke, det er også det, jeg sagde lige før, alder af et problem i den her kontekst. Med den interne side af bagerst, der bliver der kontinuerligt produceret knogle. Men igen, I får ikke bare større knogler. De bliver også resorberet omkring maven af at stå plaster. Plaster er den, der er nedbrud, plaster er den, der er opbygget. Så de bliver større, ja vel, men de bliver så også mere eller mindre hudet inden midten. Så det var lidt omkring, hvad skal man sige, vækst, både i længde og i cirkumferens. Så snakkede jeg tidligere omkring de her trabekler og deres organisering. Det var der nogle ingeniører, som tilbage i tiden begyndte at kigge lidt på og begyndte at sammenligne lidt med den fysiske verden og sagde, der er jo en optimal overførsel af energi, og hvordan det skulle det se ud. Lavede nogle beregninger på det, og sagde, jamen fint, hvis vi nu skulle få overført al energien hernede i det bærende kompakte knogle nede omkring diafysen, så skulle vi nok have en anden form for bue organisering af dem, der ligesom overførte energien ned og satte en masse ligninger op og kiggede på det. Og det var der en sadist ved navn Wolf, der efterviste på et tidspunkt, han tog en hunde, knækkede fingre på dem, lod dem gro sammen i en skæv stilling og kiggede så op på de her tabeler før og efter sammenbrud eller sammenvoksningen, som skete her. Og fandt så også ud af netop, at de her tabeler så ud af helvede til at starte med. Men hen over tiden, når man så begyndte at reservere tingene, så begyndte de altså at legne sig til den nye vægtsituation. Det er ikke gået godt, fordi de går altså virkelig med en meget, meget skæv hofte. Men det kan faktisk lade sig godt se direkte live, at der sker den her reorganisering. Så man på en eller anden måde får vi er lejende den her situation ned til noget, der er lidt mere fysiologisk. Og det lavede han så en lov om, vi er helt tilbage i 1836 til 1902, at form og funktion simpelthen ligner sig, så
følges af den skyld. Og man kan direkte opskrive den anden skyld overfor, hvordan man løser det system, det fungerer. Så grundlæggende set igen, knogler produceres, hvor der er brug for det, de er masser af det, der er i udfald. Efter navnet har problemet, hunde, der får en skæv sammenboksning eller femur, har problemet, og det har mennesker for den sags skyld også. Og form afspejler grundlæggende set funktionen. Faktisk, hvis vi kigger på tennisspillere, så er der typisk højre hånd eller venstre hånd, og hvis vi kigger på den dominerende arm, har de professionelle tennisspillere 35% større typisk på deres korsikale knogle, uden den kontralaterale arm, der er bilspillere. Osteoblaster var dem, der fjernede knogle, og osteoblaster var dem, der byggede knogle. Så, vi igen, i aktivitet, så stimulerer knoglevækst i hele kroppen. Tennisspillere, baseballkastere får meget, meget større og mere kompakte knogle i den nominerende arm og den modsatte. Løbere generelt set har højere knoglevækst i både øre og nedre aktiviteter, så generelt set har en belastning over kroppen hele vejen op og ned, også i, hvad hedder det, knogler. Men faktisk, og det var lidt overraskende for mig, at det hedder, at man selv ikke vælger en aktivitet, altså cykel, løb, skråstrej og svømning, giver også positive effekter på knoglevækst. Og den der er faktisk en smule væsentlig, fordi jeg sagde lige før, løbere, det er skide godt, de får super stærke knogler. Det gør de lige indtil det øjeblik, de holder op med at løbe. Så er det skidt. Det vil sige, at man får en skade, og man må løbe på et højt niveau osv., så begynder altså skidt ting at sige med knoglemassen. Og der er det så heldigt, at man kan hoppe til svømning eller cykling eller et eller andet, hvis man skal undgå det der ekstremt knogletab, når man ikke holder op med at løbe. Så igen, mangel på stress, så får vi altså reserveret knoglen, og det bliver så vist på nyhedsbenet, med astronauterne forhører. Så det er noget af det, man skal kigge på i den kontekst, og det er også det, man gør. Så man laver simpelthen sindrige løbebånd, der jo skal fungere i vægtløs tilstand, så det er med at holde folk på plads, og sørge for, at der er en vis belastning. Men det er klart, at der er jo ikke den samme som med tyngdekraften. Hvordan tester man sådan nogle ting? Det er jo lidt interessant, når man nu er på jorden og har tyngdekraften, men det er så her at køre løbebåndet lodret, og så hænge folk op, så kan man sådan få en vis idé om, hvordan det er at betjene løbebåndet ved på jordens overflade. Sådan nogle ting har jeg oppe i ISS, den her rumstation, så man kan bevare en vis knoglemasse i rummet. Yes. Så lidt omkring mekaniske loads og knogler. Hvis vi kigger på rørknogler, så det er i det her tilfælde en femur, så kan man sige, at en af de største kræfter, der påvirker femur, det er kompressionen. Fordi femur er en standknogle, det er den, der gør, at vi kan stå op, og når vi står op, så er det kroppen, der den her skal overføre sin vægt ned til gulvet, og det gør også langt den vejen ned i den femur. Så kompressionen vil være den primære dominerende kraft på den. Vi kan selvfølgelig godt få en eller anden særlig situation med tension, men jeg må indrømme, at jeg har tænkt og tænkt og tænkt over den, og jeg kan ikke finde det. Det er sgu svært på en måde at finde. Altså, hvis vi nu forestiller en gummistøvle, der sidder fast i livet, og I hiver grundigt i, det er nærmest på det niveau. Eller hænger jeg fødderne i en eller anden gribe, eller altså, det er underlige low-situationer, vi er ude i, hvis det skulle være tension. Det er ikke den dominerende kraft på knoglen. Men så har vi jo selvfølgelig andre former. I har hørt om shear gennem Lars' undervisning, jeg er stærkt overbevist om. Og det er jo på en eller anden måde noget, hvor vi får påvirket noget den ene vej og noget den anden vej. Og det er jo for eksempel noget, der kan ske ved et såkaldt kofanger sammenstød med en bil, hvor vi bliver ramt i den ene side, og så får vi en eller anden påvirkning. Eller hvis vi tog en skiløber og sætter den ned mod en eller anden fastgående tilstand, og udløseren ikke virker, så I pludselig får foden, der bliver bevæget sig den ene vej, og stenen, der gør noget på den anden vej, og så får vi et brud, som det der. Torsion kan vi også godt få, og der findes nogle specielle brud i den kontekst, hvor I på en måde får drejet hele knoglen, og ret hyppigt så er det her noget, der sker her hos baseballspillere, der virkelig vrider deres knogler på en meget anden måde, så I får et brud som det. Og så har vi selvfølgelig bøjning, som det er en kompression af det hele. Det er klart, når vi bøjer en knogle, så får vi selvfølgelig tension på den ene side, kompression på den anden side. Vi kan også begynde at rotere, mens vi bøjer, og så får vi lidt rotation og hvad det er. Det kan være den kombo af alle de her kræfter. Men grund til, at I nævnte det, er, at det her er relevant for knoglebrud. Og det får vi til at pisse om lige om lidt. Når vi har knoglebrud, hvordan heler det så op? Jamen, grundlæggende set, det første, der sker, det er, at I får blod.
det er sagt indlysende, jeg har lige vist jer, at der var et fint lille billede af en knogle, der havde brioche, der havde blod, der løber ind. Nogle af de her små blod var blevet reddet over, og så kommer der blod ud over det hele. Eller hvad? Det gør det jo så ikke ud over det hele. I hvert fald afhængig lidt af, hvordan det ser ud, fordi vi har jo periostspunter. Så hvis periost er intakt, så får vi bare et hematom, der er samlet omkring brudet, men som bliver ligesom låst af den der bindevedsel rundt om hele brudet. Det var første skridt. Det var hematomen. Efterhånden og hen over tid, og det vil vi gerne have til at ske, så får vi fibrocartilage, eller fibrøs rusk, der er lidt vokset ind i en såkaldt callus. Så den her hematom, den bliver efterhånden invaderet af sådan nogle små, bitte bruskstrukturer. Det er brusk, det er ikke knogle nu. Det bliver længere henad, men det er den forbrøse callus. Over tid, så begynder vi at danne knogle på basis af de her brusstrukturer. Så vi får sådan en bony callus, eller knogle callus, der udvikler sig. Og når vi så efterhånden har fået frakturen til at hele op, så remodellerer vi det hele og prøver at få fjernet der, hvor der kom for meget knogle, og få gendannet den interne medulla og så videre. Vi har også det plaster og plaster, og så har vi en semi-agtig normal helefraktur. Den bliver aldrig 100%, men den kommer meget, meget tæt på. Det der, det er så under forudsætning af, at brudet er fixeret. At I har en gips på, at I har en skrue, at I har en plade, at I har et eller andet, der holder det her stabilt. Hvis I ikke har det, hvis det egentlig bare flopper rundt, hvis I har brugt underarmen, eller måske nemmere overarmen, og vi ikke fixerer det, at vi bare går direkte derfra, det er fint, så skal der stadigvæk en røs, callus. Men de der to skridt sker ikke. Og det vil sige, at ret beset, det vi får, det er et falsk led. Hvor bare pludselig vækst var ledet midt på overarmen, hvor knoglen så ligger og flopper rundt omkring. Og det er lidt uheldigt, fordi der er ikke rigtig nogen struktur, der låser den bevægelse, så kan I ikke bruge armen til noget som helst. Det er egentlig hovedårsagen til, at man fixerer ting, det er at få til at vokse sammen med rigtig stilling, med rigtig konfiguration på sigt. Hvor har vi primært kompensionslået alt, hvad der har at gøre med standpositionen? Alt, hvad der har at gøre med, at vi står op og ned, så for eksempel ryglivet, de bliver kraftigt belastet af kompensionen. Det kan jo selvfølgelig give fraktur. Hvor ser vi typisk det? Det gør vi, den klassiske, det er hovedspringbladet. Altså, I springer ned, der er lavere end troet, I rammer hovedet ned i bunden. Vi får et brud på rygmarven. Og det kan jo selvfølgelig beskade, eller rygsøjle, man skyld, det kan jo beskade i ryg, Det hedder rygmarven, jeg hedder rygmarven. Det bliver simpelthen tvivl. Tak. Rygmarven. Og dermed så kan vi jo få udfald på arme eller ben, afhængig af hvor vi har brudet helt nok det ender af. Man ser det også under gymnastik, og jeg har et par grufulde videoer lige om øjeblik. Og så er der en grotesk strategi i amerikansk fodbold, kaldet spearing, og det er egentlig bare ned og så løbe med hovedet først ind i modstanderen. Ikke en skide god idé, altså det er jo det, der belaster på en eller anden måde, rygsøjlen er rigtig kraftigt. Så har vi den der spearing, altså for at de lande bare løber hovedet ind, og det siger næsten sig selv, at der kan man få et kompressionsbrud på rygsøjlen. Hvordan er det, fordi der er altså belastet helt meget ved den her taktik. Det kan også være i lumbar afdelingen af rygsøjlen, det er meget typisk at skyde vægtløfter og gymnaster, altså hvor man på en eller anden måde virkelig skyder ryg, og så får en belastningsreaktion, hvor man simpelthen får kompressionsbrud på de lumbar dele af. Sådan er hyperlordotisk, det betyder bare, at maven går lidt for langt frem, og så får man et kompensionsbrud her på underbart af rygsøjlen. Tension, sagde jeg før, det er meget, meget svært på at finde naturlig tilstand af det, men der er dog en, og det er overførselen af muskelkraft via de her ligamenter. Så hvis vi fx sparker med foden osv., så vil jo noget af den her kraft sker igennem patella, altså igennem, hæskallen, tak. Så det ligger inde i en sene, som går fra quadriceps og ned på tibia. Det, der også er en lille smule sjovt ved det her, det er, at senen er stærkere end knoglen. Og det vil sige, det er ikke unormalt i de situationer der, at senen simpelthen flår knoglestykker. Det er ikke senen, der går, det er knoglen, der bliver flået af. Evolution kaldes det. Og
Det kan give den der specielle type brud. Det kigger vi på i forhold til for eksempel lidt. Noget tension er godt. Altså igen, stimulation er grundlæggende set fint. Altså hvis I bevæger og sparker og gør ting, så er det grundlæggende set godt. Det er klart, at den skal bare ikke overstige, hvad den kan holde til. Hvis I gør det, så får vi abortion. Og i det her tilfælde, der kan I måske se herude, at der er en knoglestump, der ikke burde have siddet der. Den som er blevet flået af og hænger den her og dingler i scenen. Den mangler vi hæftet ned på femur, må det være femur distalt, I kan se modsatte af herovre af, men her er den simpelthen krabbet af. Yeah. Så er der shear, det er den der kombination af kompression og tension, altså hvor vi på en eller anden måde trykker og trækker modsat rettet. Og det kunne fx ske her, hvor vi får en valguskraft ind på siden, og så får vi et fysisk skive til at gå over. Jeg har ikke kunnet finde det, men jeg synes altså stadigvæk, at jeg har hørt på et eller andet tidspunkt, at lignende taklinger er forbudt blandt unge fodboldspillere. Jeg har aldrig kunnet finde det på skrift, men jeg har hørt det på et eller andet tidspunkt. Og det endelig er altså god mening, at man ikke skal have en lignende takling ind på knæet hos børn, der altså stadigvæk har et fysisk skive, fordi det der brud, det kan vækst. Og det kan give rigtig, rigtig store problemer med længdevæksten på sigt, så at vi får knogler, der ikke har samme længde på det ene eller andet del. Så det er lidt af lort, men jeg har ikke lyst til at få de der bedre til at gå i stykker. Hvordan kunne sådan et brud se ud? Jamen det er egentlig bare grundlæggende set, I kan se på en eller anden måde her. Har vi en knogle, og her har vi en anden knogle, og de ligger side om side. Min datter var udsat for sådan et brud der i sommer, hvor hun gik på mine og faldt en meter ned med sand, og hendes overarm gik simpelthen ud, og man kunne simpelthen se på billedet, at de lå som cirka sådan her. Hvad du skulle sige sådan, og det er sådan lidt brud, det ser ud. Børn, hvis de er heldige, så får de ikke helt brudt over, men så får de såkaldt greenstick-fraktur. Og det er jo lidt igen kendetegn på, at de er smidige, de er kutile, de her knogler. Så ganske som hvis de tager en anden gren frisk og begynder at knække den, så går den ikke over. Den bryder lidt med en side, men den går ikke over. Og det kunne fx se sådan her ud, så I kan se, at vi begynder at trække lidt på oven, den begynder at gå lidt i stykker, men det går ikke over. Det er den der smidighed, du kan se, der siger, at det er de smidige nok til at kunne modstå. Og de jo tager nemlig helt op, alt det ikke, hvad de skal. Så kan bare få tid, så skal man opvokse sammen igen. Og det er så sådan ude på røntgen, hvor I kan se, at der er en hel linje igennem, men der er altså gået lidt af i den ene side. Hvad er kompressionsstyrken på knogler? Det kommer vi en knogle, vi snakker om. Hvis det er tibia, så er den lidt lavere, end hvis det er femur. Det er det kortikalt, der er til at til det. Så omkring 150-200 megapascal er det styrkevægens. Hvis vi sammenligner lidt med nogle referencer, E er betydeligt svagere end knogler, det ligger 160-180 måske. Hvor med stål er selvfølgelig stærkere, så det er man godt ikke så stærkt. Men en pænt høj styrke på kompression, på kompakt knogle. Tension er faktisk lidt mindre. Men igen, det er heller ikke en primære kraft, vi lader knogle af, men den er mindre. Siger det imod, det er helt det heldige. Det jeg meget gerne vil have fra jer, generelt set til eksamen, det er, at I på en måde kan sammenstille form og funktion og mekanik og opførsel. Er der nogen, der har gode bud på, hvis I sammenligner kompression og shear, hvorfor knoglen er stærkere mod kompression end den anden shear? Entydigt sammen med noget, jeg får talt om fra en blind side. Hvordan er kompakt knogle opbygget? Og så lige ordet. Ja, det er godt. Osteoner. Ja. Så det her, det er anisotropi endnu en gang. Vi har nogle længdegående lameller, osteoner, der ligesom gør, at vi har altså en præference for, at det her skal belastes langt i normen, så er alting godt. Belaster vi på tværs af dem, så er det nok så godt. Så er der bøjningskræfter, hvor vi jo altså igen har tension og kompression på hver sin side, så igen skiløberen en mente. Hvis nu får den der, hvor den sidder fast, og overkroppen bare flyver henover, så får vi jo en eller anden form for kompression på den side, og en tension på den anden side. Hvor vil den gå over?
Alan Lee, siger du? I tensionssiden. Den har mindre tensiv styrke end kompressiv styrke. Så som udgangspunkt vil vi bruge start herovre. Det er også noget af det, man kan se, hvor logiske ting så er, de her brændingskræfter. Så er der torsion, og som jeg sagde, den hyppigste her, det er på en eller anden måde baseballspillere, der laver et rotation, mens de kaster. Og det giver den her sjove spiralfraktur, hvor det hele ligesom bryder langs med en spiral, så man direkte kan se rotationen, der har forårsaget brydet. Hvordan evaluerer styrke og stivhed af knogler? Jamen, den gode gamle Venn's Best Strain Curve, ja, endnu en gang, det skal man kigge lidt på. Hvad er karakteristisk for knogler? Jamen, det er, at de er anestrope. Det er altså ikke ligegyldigt, om de hiver, eller trækker, eller skubber til dem i siderne. De er viskoelastiske, de er elastiske, det er jo sådan en del af det, og så har de altså den her plastiske egenskab. Stress er som kendt kraftbærhavet. Det bliver en lille smule udfordret her jo af, at vi har altså et hulrum inde i midten. Så det skal I huske at tage højde for i arealudregninger og lignende, at det er altså ikke en massiv struktur. Strain, det er jo igen den her med udgangslængde og slutlængde, så den ligger der. Og kigger vi så lidt på, hvordan de opfører sig, så vil det se cirka sådan her ud, så vi har den her elastiske region, og igen, det er alt vældig belastet knogle inden for det, vi holder til. Og så har vi den plastiske region, hvor vi på en eller anden måde får et permanent brud, eller i hvert fald en permanent deformation af knoglen, og så er ultimativt set et fraktur eller brud. Styrken den er jo så, igen kan man definere på mange måder, men også det kunne for eksempel overgangen fra elastisk til plastisk region, hjælpspring. Stivheden, og så begynder altid hældningen på den her. Det her det er lidt fortegnet. Det er bare for, at jeg skal ikke når skrive plastisk region rigtigt, men den her region er noget mindre end det, jeg ser her. Og det er det her sprøde opførsel, altså at I kan ikke blæse den særlig meget, før den altså går over. Men den vil have en vis plastisk region, men den bryder hurtigere end alle blødvæv. Yes. Så grundlæggende set igen, sprøde materialer, et perfekt sprøde materiale, har ikke nogen plastisk region. I plaster, der på et eller andet tidspunkt går bare stikker. Nogenlunde gældende for eksempel gældende. Altså, hvis ikke bøje den til hverken stort set, så hvis I begynder at bøje den, så kan den stå. Smidige materialer, det er sådan igen, der har den her yield strength, hvor den bare bliver ved og ved og ved og ved. Altså, klassik her, det er jo stoltræet. Som I ved, hvis I ser, hvad det er. Juledekorationer og lignende nu her, og så ved jeg, ikke knæk stoltræet. Altså, man skal virkelig, virkelig gøre noget for at få det til at gå over. Så det her er en kæmpe, kæmpe, kæmpe zone, hvor det er plastisk. Altså, I bøjer det, det bliver forvirret bøjet, ikke fordi I hopper tilbage til udgangspunktet, men I kan simpelthen ikke knække det, ligegyldigt hvad I gør. Og knogler har lidt begge dele, altså vi kan, vi har en stor elastisk region, og så har vi en forholdsvis lille plastisk region til slut, hvor efter det bliver. Igen, de er anestrope, det går andre retningen, de er betydeligt stærkere for kompression, end de er for tension. Og i særdeleshed, for at sige det. Faktisk også i shear sammenhæng, altså i det her tilfælde, der har vi den kortikale knogle i longitudinal, det vil sige, vi trækker på langs med knoglen. Vi har også kigget på den her transversalt, og I kan se, den er stadig faktisk stærkere, hvis jeg trykker på den knogle i siden, end hvis jeg trækker den knogle i siden. Generelt set, væv er stærkere for kompressionen, end det er for tensionen under 1. Og alt det her er sandt, så længe vi snakker kortskal knogle. Snakker vi trapopulær knogle, så ryger det lidt. De er ikke anestrope. Og der er det lidt ligegyldigt. Altså, I kan se, der er stor sikker styrke på trapopulær knogle, og det giver næsten sig selv. Altså, hvis vi tester det her, så går det ind i maskinen og trykker på det. Der kommer ikke det der med retningen, og den overfører totalt set. Det kommer an på hele systemet. Så de er bare utrolig svage, generelt set, trapopulær knogle. Under 1, det er ikke lidt mere. Den har vi snakket om før, hvor brudet kom, og det blev jo nærmest kommet i tensionstiden, fordi det er sværere i tension, end det er i kompressionen. Endnu en viskoelastisk sammenhæng, det var den her med det hurtige og langsomme reaktion på påførende kraft. Hvis vi har en hurtig en, så har vi udmærket stivere materiale, men det kan ikke deformere helt så meget, før det bryder.
inden vi får en langsom belastning på. Det er den der katastrofeberedskab i kroppen, der ligesom gør, at jeg påvirker lige hurtigt, jamen så kan jeg heldigvis modstå en større load, før jeg bryder, men jeg kan ikke definere helt så meget. Hvorimod hvis jeg gør det rigtig, rigtig langsomt, så kan jeg godt få det til at definere ret meget, før det bryder endelig. Arealet under kogen igen, det er altså ens i de to situationer. Jeg vil ikke garantere, at jeg tegner det korrekt. Det kan godt være, at jeg skulle have flyttet lidt før heroppe. Men det er bare, der er ikke forskel som sådan på det ultimative, I kan udsætte en knogle for. Det er en eller anden spørgsmål om forløbet af den. Men der er noget tidsafhængighed i det her, og igen, det er en viskoelastisk egenskab, som man kan ret noget gøre med den traktør, som man kan gøre en kraftigt i blødighed. Ja, så er det lidt omkring kortikal og tabulær knogle. Altså alt det, vi snakkede om, det gælder jo for kortikal knogle. For den trabekulære knogle, der har vi en temmelig stor plastisk region. Fordi igen, der er jo masser af tabeler. Så bare så bryder den ene tabel, så bryder den næste tabel, den næste, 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 næste. Vi skal virkelig bryde mange, før vi får det ultimative brud. Så vi har en god, lang plastisk zone. Og en ret begrænset load herover for det galt. Hvorimod heroppe igen, der har vi en meget stor plastisk zone, og så har vi en forholdsvis begrænset zone, hvor vi begynder at bryde til den særlig, før den endelig bryder totalt. Det er sprødt. Der er en quiz på Blackboard omkring Knorres biomekanik, og jeg kan ikke huske, om jeg fik den lagt ud. Kan I se den? I kan se den. Der er nogen, der nikker. Godt. Så, lav quizzen derhen af. I får lige 10 minutter, altså sådan stil, plus en pause, så vi går i gang igen 20 minutter over 1. Okay, lad os prøve at se på det. Jeg har endnu en gang fucket op i quizzerne, sorry. Vi må aflæse dem lidt sekundært, men det første spørgsmål, det var, hvad hedder den ydre beklædning af knoglen lavet af bindevæv? Det var Per Jost, det var den, der gjorde nas, når jeg blev sparket over skabinebenet. Det havde hovedparten af, jeg fuldstændig styr på. Epifysen består mestendels af spongiøs knogle. Det er fuldstændig korrekt. Er der andet? Ja, det er der. Der er jo brusk på ledfladerne, der er kompakt knogle rundt langs kanten, men hovedbestanddelen af epifysen er spongiøs knogle. Kompakt knogle består af strukturer, som er cementeret sammen, og hvad hedder de? De hedder osteoner. Det var de her haverske systemer, kan man også kalde dem, men de her cirkulære strukturer, der gjorde, at knoglen blev anisotrop, fordi de primært lå langs længderetningen af brødknoglerne. Cellerne som nedbryder knogler. Hvad var det? Det var osteoklaster. Den kunne jeg også. Jo. Og hvad skulle svaret være, hvis jeg kun havde skrevet remodulere? Og osteoklaster. Remodulering, det er både positiv og negativ. Det er både dem, der fjerner og, på, og kommer til. Så når jeg har sagt det her, så er det med nedbrydningsfokus. Tjek. Men så vil det, så vil der ikke stå nedbryder. Men købt. Hvilken type knogle er rygvivlerne? Det er irregulære knogler. Det er det her, hvor der ikke er. De er ikke flade, de er ikke røde, de er ikke korte, de er irregulære. Men whatever. Det er ikke vigtigt. Knoglen som ledbrusken er i direkte kontakt med. Hvad er det? Jamen det er jo sådan set periost. Det er den, der ligger rundt om knoglen. Hvis I har svaret epifysen, så er I i hvert fald også sådan, i det rigtige gebet af knoglen. Det køber jeg 100%. Men der er lige et mellemled. Den medullære kavitet i diafysen indeholder knoglemarv. Der ligger altså ikke noget derinde andet end knoglemarv. Der ligger ikke fedt og alle mulige andre sjove ting. Så har vi forbindelsen mellem diafyse og epifyse i voksne knogler. Det var epifyseskiven. Det var den, vi ikke havde lyst til at skulle bryde. Sidste stadie i heling af knoglefrakturer. Knoglekallus, den havde jeg også pænt styr på. Rørknogles primære funktion. Kan man altid diskutere selvfølgelig, men jeg vil dog sige, at det er primært overførsel af kræfter. Jeg kan høre, at der kommer nogle kommentarer, men jeg har på en eller anden måde fået låst ned for jer på distancen. Jeg skal prøve at finde jer et eller andet sted. Eller når det er Discord. Okay, det kan vi lige vildt. Godt. Det var en lille hurtig quiz, og igen, den betyder intet. Så lad den ligge. Det er lidt ligegyldigt. Der kommer et par stykker mere undervejs. Der.
Hen over livet sker der ting særligt på morgenmatchen. Det rundede vi også tidligere, altså vi vokser over proteinet i omkreds, ikke i længde, men i omkreds. Og igen, der sker noget med aktivitetsniveau og lignende, og under et, så er det jo nedadgående, når man bliver noget ældre. Hos unge, det primære, jeg tænker på, det er jo selvfølgelig igen en fysisk givet. Den skal vi helst ikke have brugt, fordi så er der altså ikke forvækstproblemer på det eller andet måde. Gymnaster har temmelig meget større incidens af folkeskader end resten af baggrundsbefolkningen. Det er klart, at man bruger det, så er der også sikkert for, at det går galt. Og igen, den her unge fodboldspiller, den vil jeg helst ikke bruge på i fysiklinjen. Det skulle gerne forsvinde. Voksne, ingen ændring i længde. De vokser ikke længere. Det er overvejende ændringer af densitet, selvfølgelig også i cirkumferens, men primært i densitet og hænger af funktionsniveau. Mange kan bruge igen, nedsæt densitet, styrke i sin knoglestyrke. Aktivitet derimod, øget diameter, densitet og calcium. Og diameter skulle sørge meget mere også, der er gange 2, sorry. Men i hvert fald øget diameter generelt set. Men der er en hormonel indflydelse. Østrogen, det er skide godt. Kvinder har faktisk en forspring for mænd på den kant, det vil lige holde morgenmineraler. Indtil en vis grænse, fordi menopausale kvinder har så et problem, fordi østrogen er godt, det vil lige holde morgenmineraler, men østrogen opholder, når man kommer ind i pause, og så har man altså en kraftig pludselig ændret eksponering hormonelt. Det giver altså risiko for osteoporose. Hvis man har en tilstand, der hedder amenorrhea, altså fravær af menstruation, det kan fx være ekstrem træning, spisestyrelse og lignende, så nedsætter man også østrogen, og så har man altså en tidlig risiko for osteoporose. Så det er kendt fx hos piger med spisestyrelse, at de har en risiko for osteoporose i en meget tidlig år. Men igen, som udgangspunkt, så er det her faktisk en fordel. Kvinder piker faktisk omkring 40 år. Der har det maksimalt normalitet. Det sker noget tidligere for mænd. Fordi østrogen er glimrende, det vedligeholder, så længe det er der. Og det er derfor, at ja, der er en lidt optimum go her. Efter de her 40 og 30 år, så bliver densitet, diameter og mineraliseret nedsat. Fysisk aktivitet sænker aldersprocessen, så det er glimrende, bare begynd med det. Så grundlæggende set, igen, de vokser og vokser og vokser hele vejen rundt, men de får en større og større diameter indvendigt, så der er ikke sådan, at vi får magt mere snorlemasse. Jeg er ikke sikker på, at jeg har lagt pigget helt rigtigt. Det ligger nogen under simultanen der. Det burde nok ligge lidt til venstre. Undskyld, højre for kvinder og lidt til venstre for mænd. Men lidt mærke til det der kraftige pludselige fald, som er noget større end for mænd. Mænd har lidt mere en lineær aftagende morgenmasse henover. Kvinder har sådan den der kraftige dag lige der omkring de der 50-55 år for mænd. Pausen 30 år. Osteoporose starter med en tilstand, man kalder osteopeni, som er let reduceret morgendensitet og følgelig let følgelig frakturrisiko. Den kaster sig over i osteoporose, decideret, hvor der er en meget, meget svært reduceret morgendensitet med en særdeles forhøjet frakturrisiko til følge. Primært, når man falder som ældre, så er det hoften, der tager skade. Hvis man når til A, så er det med hænderne, så er det, hvad hedder det, håndledene, de ligesom går i stykker. Og ellers, hvis jeg rammer lidt højere, så er det rygsøjler, det er en masse, der sker for stykker, men meget ofte vil det være hoften på vælte kvinder, der det går til. Igen hormonelt, kraftig indflydelse på osteoporose. Østrogen er godt, så længe det er der. Ernæringsmæssigt bestemt også, og det er noget, I næsten altid vil få at vide. Når den alder der, det er at spise ost, spise mælk, drik mælk, det er ganske fint. Men spise grundlæggende set calciumrige fødekilder. Og ellers må man jo tage calcium med D-vitamin, D-vitamin er kraftigt også på virkeligt. Og ellers har den fysiske aktivitet. Egen sagde for, at 400.000 danskere har osteoporose, og 160.000 altså i behandlingen. Det rammer hver tredje kvinde, men det er op med mand. Og der er altså der, hvor der er en kraftig kønsforskel der. Generelt set mister kvinder omkring 0,5-1% magler som hårdere, indtil det rammer 50 års alderen, eller hvornår mellepausen ikke indtræder. Og så stiger taget, så pludselig helt op til 6,5%. Så det er en kraftig forandring, og I kan se lidt her, hvordan det ser ud med normal og med en osteoporotisk trabekelig struktur. Der er bare store og fede huller i den osteoporotiske knogle. Det vil lave med alderen, stille spørgsmål deroppe af, og jeg er gammel faktisk. Så er det en direkte funktion af osteoporosen, fordi
de her ryg, livler, de bliver simpelthen svagere og svagere og svagere, og det betyder, at de faktisk simpelthen går stykker og bliver knust og mister højde. Og det giver faktisk den tilstand, som I nok kender som pukkeryg. Så det egentlige årsag til, at man mister højde, det er, at man simpelthen knækker sammen fortil, hvor der er mest, hvad skal man sige, belastning. Altså igen, hvis vi har rygsøjlen, så ligger den helt bag til. Det vil sige, fortil har vi altså en kraftig rygge. En kraftig påvirkning, og det giver altså en bøjning på forsiden. Sådan der. Så det giver en skæv påvirkning, altså hovedparten af massen ligger fortil, det vil sige, der er altså en tendens til, at kroppen den helst vil forover, og hvis du så får knoglen ligesom ikke kan bære loadet, så knuses de fortil, og det vil sige, at vi sådan permanent får bøjet rygflyen forover, og så har vi altså en pukkeryg. Hvordan kan man forebygge det? Jamen livsstil, altså sørg for at spise igen masser af calcium og D-vitamin. Helst ikke tobak, alkohol og vin. Og ellers, træning, for guds skyld, træning. Der er 47, næsten halvdelen af stilletidende funktioner for osteoporose. Kun 23% hos personer med hård fysisk arbejde. Men igen, problemet er det, at det skal vedligeholdes. Det er det, jeg snakker om lidt før med løbere. For eksempel, hvis man er på et højt niveau, og man virkelig løber glimrende, så får man kun 4% knogletab over 2 år hos løbere. Det er op mod 1,5-2 gange større for kontroller, der ikke løber. Så det ser jo bare fedt ud, vi kan virkelig nedsætte knogletabet. Problemet er bare, hvis man så holder op med det, så er det betydeligt større end de der 7%. Så er det altså til 13% knogletab. Og det er derfor, at man netop skulle gøre et eller andet. Det kunne være vægtløftning, det kunne være svømning, det kunne være cykling, det kunne være et eller andet for at vedligeholde den. Hvis vi ikke kan holde til at løbe, så bør man pille også fint beholde aktivitetsniveauet på en vis. Så, spørgsmål 1. Hvilken type af fraktur er det her? Og det er den her berømmelige spiralfraktur, hvor den ligger nedad igen. Oftest baseballspillere eller sportsudøvere i det hele taget. Man kunne selvfølgelig også godt sige, at det er et skråbrud, men hvis I sådan kigger godt efter, så kan I godt anerkende, at den er ikke sådan helt fuldstændig lige. Den kører faktisk op i en spiral. Og hvilken type af load skaber de her spiralfrakturer? Jamen det gør torsionen, altså hvor man drejer hele knoglen, på grund af, man kaster på en eller anden underlig måde. Et regulært skråbrud, det er jo så det, vi har her. Altså, det vil sige, I kan se, der er forskel på spiralen heroppe af, og så på det skrå hernede af. Så er det så spørgsmål, hvilken type load giver den slags brud? Og det giver bøjning. Tension, torsion, kompression. Du er ikke rigtigt, så er det lidt mere, hvad skal man sige, så splinter den i alle retninger. Når vi har sådan en prædominerende retning, så er det tegn på, at vi har bøjet den på tværs af knoglen. Det der, det er det typiske komituret, tror jeg det hedder, fraktur. Det er det der kobens brud, hvor der er kommet en påvirkning af knoglen et eller andet sted. Men hvorfra er den kommet? Og hovedparten af jer har svaret venstre side, og det er også rigtigt. Og grunden til, at det er på venstre side, det er jo, at igen, venstre side, når vi begynder at ramme ind i knoglen, jamen det giver jo kompression på den side, tension på modsatte side, og det er derfor, den går meget mere stykker på den ene side, end det gør på den anden side. Så brudet er startet heroverfra. Er det det, jeg skrev? Ja. Tension, tension, tension. Det ser glimrende ud. Godt. Hvilken type load giver frakturer som den der? Fuldstændig styr på det i kompression. Så kunne man spørge, hvilken køn har patienten? Og det kan jeg jo som sådan ikke svare på, men jeg kan godt lide sidste svar, at det er NFL og det er spearing. Det er korrekt, det kunne det sagtens være, men det er mere tilsigtet, det er netop som hovedparten er inde på og sagt, det kunne godt være osteoporose, og hvis det er osteoporose, så er det sandsynligvis en kvinde. Det kan også være en mand, der er ved 8. mand, der får osteoporose, men igen, hver tredje kvinde gør det, så sandsynligvis kunne det godt være en kvinde. Så er det jo lidt subtilt, hvad der er galt på den her. Det skal I kunne se lidt nærmere, men jeg har sådan prøvet ud at pinpointe det med en stor fed pil, der siger, kig her. Og det er jo så epifyselinjen, jeg peger på der. Og det vil sige, hvis du får et brud på den, så er du sandsynligvis i den yngre population, som jeg har svaret, fordi det er brud på epifyselinjen, der egentlig er til stede her. Den er igen kalcificeret hos ældre, så der er det ikke helt i samme grad udsat for frakturer.
Når det så er tilfældet, så er det jo igen præmatur tillukning i fyslinjen, tjek, og det vil sige, at det er egentlig væksten, der kraftigt kan blive påvirket af det her, og så kan vi altså få problemer på sigt. Hvad er der sket med den patient? Det kommer an på, om vi kan se, hvad der er galt. Men det kunne vi faktisk godt, nogen af i hvert fald. Det er avulsion. Så det er en flig af knoglen. Det er ikke slået af knoglen, det er ganske enkelt akillessenen, der har hæftet nede på calcaneus, som er den her store, fede hælknogle, og simpelthen flået den her ende af calcaneus op. Og så har vi altså problem med at gå, når det er tilfældet. Så det, det kaldes avulsion, og igen simpelthen fordi, at senen er stærkere end knoglen, og den er simpelthen flår noget af knoglen af, hvis det virkelig kommer load på. Og hvilken type af påvirkning skal der så til, for at det sker? Jamen, der skal tension til, fordi akillessenen går ned og hiver i knoglen, og det vil sige, at det er under træk, og derfor er det et tensionsbrud, det her. Godt, det var ordene her nu. Vi tager en stor 25 minutters pause her, så kvart over går jeg i gang igen. Okay, til sidst så kommer der lidt omkring de biologiske byggesten, og så til slut lidt omkring rusk, og så prøver jeg at gennemføre den her knoglebruds øvelse, og så skal jeg regne lidt på den, og så er vi ved at være done. For now, normalt plejer jeg at lægge det anderledes. Jeg tror, det var fordi I først fik omkring bøjning lidt senere, end jeg havde forudset, og derfor så flyttede jeg det her hen. Så det her, vi lige har flyttet til den forrige lektion, hvis det var, fordi det handler om kollagen, det handler om elastin, det handler om alle de ting, vi egentlig havde sidst i blødevæv, så nu får jeg bare det, der nok ville have ligget bedre der, men som jeg vel var opkendt. Grundlæggende set igen, hvad var det, kollagen tilførte? Hvor er der mest kollagen? Huden. Senere. Ligamenter. Hvorfor er der mest kollagen der? De skal ikke være elastiske, så elastin er lavt. Godt. Hvad giver kollagen? Tænk lillebæltsbroen. Stålkabler. Styrke. Kollagen er styrkemolekyler. The mechanical strength of biological tissue is a result of numerous macromolecular structures interacting throughout many different length scales. For instance, the blood vessels responsible for circulating blood around our body must be flexible yet strong enough to maintain and withstand the pulsating blood flow. The inner wall of such a vessel is a thin layer of endothelial cells, which is surrounded and held in place by a structurally stable meshwork of collagenous filaments. What seems at first sight to be a random isotropic network of filaments turns out to be one with a slowly rotating pneumatic order parameter as we traverse the thickness of the vessel wall. These filaments are not individual protein strands, they are fibrils, a quasi-crystalline assembly of thousands of cross-linked subfilaments known as tropocollagen monomers. X-ray crystallographers have recently determined the minimal unit cell of the fibril in situ, reporting that bundles of five tropocollagen monomers pass through each end of the unit cell. Each tropocollagen monomer consists of three left-handed helical protein strands wound around each other to form a right-handed triple helix. This concludes our excursion through the typical hierarchical structure of collagenous tissue. Det gik lidt stærkt, men tankegangen, det var den, hvis vi reverser den her video. Vi har de her tre små bitte kæder, snor vi sammen til en mikrofibril, klumper vi sammen til en fibril, klumper vi sammen til en stor fed sene. Så grundlæggende set igen, vi bare laver lillebæltsbroen, laver kabler med af små bitte stålstrenge, men der bliver så sammen til et styrkemolekyle. Elastin er lidt mere amorft, men grundlæggende set, så består det langt hen vejen bare af elastin, der så giver elasticitet. Og det her elastin er jo så, som navnet ligesom antyder, elastisk. Vi kan simpelthen trække i det, og det er fordi, det er sådan et netværk med broer, man kan simpelthen scratche de her filamenter i, og så kan de
vende tilbage til udgangspunktet. Hvordan ser det ud i sammenligning? Jamen, hvis vi kigger her, så har vi store, fede, tykke stålkabler igen på tværs. Det er kollagenen. Og så har vi nogle små, bitte, fine hår på siden af. Det er ellersiden. Så det indikerer også på en måde visuelt, altså at noget af det er stærkt, noget af det er noget mere svagt og elastisk. Har I her en bøjeprøve maskine. Så det I kan se her på distancen måske bedre end I kan her, men i hvert fald der er to stålruller her. Og der er et stempel her. Så lige om lidt når jeg skyder den ind, så går stemplet ned her og presser i det her tilfælde noget metal sammen, hvor det så ligger og hviler på de her to ruller i siden. De her to ruller sidder på et stempel, der er forbundet til en strain gauge, så at vi kan mærke, hvor meget kraft der er på den. Så grundlæggende set igen, stempel, der trykker i midten, og så har vi to stålstænger, der ligesom holder den imod. Det vil sige, at det her er en bøjning. Det er ikke en trækprøve. Det er ikke det her kødben, vi trak med sidst, hvor det er ret nemt, fordi kraften er fuldstændig aldeles ensrettet i forhold til endet. Det giver lidt udfordringer, når I skal til at kigge lidt på en stress og en strain ting. Hvilken parameter er vigtig her? Nu skal I tænke lidt på Lars' teori. Hvad skal I bruge for at kunne udtale omkring stressfordelingen? I en trækprøve kontekst, står det tværs en sejl. That's it. Det er det ikke her, men så er det hente. Hvis det var tværs en sejl, så ville det være ret ligegyldigt, om jeg lagde den, som jeg har lagt den, det vil sige, at jeg har en aflang rektangel struktur, der er lidt lagt med, hvad skal man sige, den flade ende, så det er nemt at skubbe den. Hvis jeg nu lægger den ned, tænk på en lineal. Hvis jeg sætter linealen ned på højkant og bukker den, vil det så være nemmere at bøje den på den led, end hvis jeg sætter den ned med fladen og prøver at bukke den. Svaret skulle gerne være ja. Altså at tage sådan en struktur, så måske prøve at se, om jeg kan finde noget metal. Her, så er det i virkeligheden en stump af den her, der ligger der i. Nu ser jeg den bare fra overfladen, så det kan ikke rigtig ses. Men igen, det er nemmere at bøje den, hvis vi trykker ned på den flade side her, end det er at bøje den, hvis vi trykker ned på den her side. Og det er energimomenter, der beskriver den slags ting. Så lige om lidt, når I skal til at regne på det her, så skal I til at have fat på energimomenterne for et rektangel. Godt. Jeg krydser fingre og prøver at starte mit fine program. Nu skal jeg lige have fat på jer på distancen. Så lige så stille og roligt nu her, så er stemmen ved at køre, og I kan se, at vi har en god, flad kåge. Så nu har jeg begyndt at afbøje, og egentlig bare ligger og kører derudad. Hvornår knækker den her? Svarer vi aldrig. Det er metal. Jeg kan bøje og bøje og bøje og bøje og bøje og bøje. Lige så tåbeligt jeg gider, og der kommer aldrig til at ske noget. Den kommer aldrig til at knække. Den er permanent deformeret. Som vi kan se, hvis vi reverser den. Og vi skal lige huske igen. Så dem er altså lokalet, kan jeg så meget tydeligt se, altså der er kommet et pænt indhak i den her struktur. Den er permanent deformeret. Men jeg kan ikke knække den. Altså jeg kan bøje og bøje og bøje lige så tydeligt det giver, den kommer aldrig til at knække. Og dem er på distancen, prøver jeg lige at holde mig op foran kameraet, men så vil I kunne se, at den formentlig er bøjet permanent. Okay, det var ståltingen. Så lad os lige prøve at kigge ind i dagens lektion. Her har jeg lagt en
knoglebrudsøvelse, så er det egentlig bare et PDF-dokument, hvor I har skrevet lidt omkring, hvad skal man sige, de ligninger, I skal bruge for at lave stresset, som igen er afhængig af intimumentet. Og i det her tilfælde, når det er et rektangel, så er det ved de her dimensioner, I skal ind og kigge på. L er længden mellem rullerne, P er det påført load, B er bredden af emnet, T er tykkelsen af emnet, og V det er så definitionen af emnet. Så via de her to formler kan I beregne stress og strain, og så kan I omsætte dit måledata, I får udleveret om lidt, til noget, der hedder stress og strain. Og så vil jeg bare gerne til at plotte den kurve, og så kigge lidt på, hvad er stivheden, altså Young's modul eller elastic modulus, og hvad er flydespændingen eller yield strength. Så kommer kyllingeknoglen. Kyllingeknoglen er mere en elliptisk struktur. Så hvis I kigger på den, så vil den have en lidt bredere form her end her. Den er lidt smallere på den ene end den anden form. Og det er det, der hvad skal man sige, kommer til udtryk i de her formler, hvor I kan se, at vi har et B, som er lidt den bredeste, og et D, som er lidt den smalleste. Det her B og D ligger an på, at det her det er en hul struktur, og det er det. Det er en rørknogle, vi har at gøre med. Så for at kunne beregne dem, så skal I fat på, hvor tyk er rørknoglen. Og det kan jeg så ikke sige noget om nu her. Jeg kan ikke måle knogletykkelsen, før vi knækker den. Det gør vi så lige om 2 sekunder, når vi monterer den i 3-punkts-bøjeprøven, og så skal jeg nok lige måle knogletykkelsen. Men det for udleveret her, det bliver det ydre mål, det vil sige store B, store D, og så får I skaltykkelsen, hvad bliver den. Og så kan I ellers ud fra dem begynde at beregne intimomentet, og ud fra det begynde at beregne stressniveauet. Så det kommer også lige om et øjeblik, og i øvrigt så ligger strain herover også. Så det er de former, vi skal bruge, og igen skal I beregne lidt derinde af. Så en eller anden dataark, hvor I skulle begynde at måle de her ting op, men dem har jeg målt for jer, så dem behøver I ikke som udgangspunkt tage højde for. Længden mellem rullerne, tykkelse og bredde har jeg målt op på metallet. De ydre diameter og mellemfriksen mellem rullerne, det er stadigvæk den samme. Så er det bare lidt tykkelsen på kompakt nåleskal, I skal bruge, og så får I ellers de data udleveret, og så er det det, I skal bruge. Så, lad os prøve at vende tilbage og få monteret kyllingeknoglen i maskinen. Jeg skal nok lige køre den lidt mere baglæns. Ja. Jo, det ville være en god idé, eller fjerner lydrullingen. Det er meget mørkt nu. Okay, så igen, lidt samme situation som før. Vi har monteret kyllingeknoglen her. Der ligger en 2 stålstænger, og stemplet kommer ned og trykker på kyllingeknoglen. Så, vi prøver igen. Sådan der. Det var nærmest perfekt, altså. Nu er det der bare støj, men her har vi igen den elastiske region. Vi går over i en plastisk region, som er ret begrænset, og så bryder den. Det kunne næsten ikke blive bedre. Glimrende. Godt.
Så, det sidste, der lidt mangler, det er, at jeg lige får målt, hvad er knogletykkelsen på kyllingknoglen. Og så får udleveret data, og så er det ellers bare at prøve at omsætte de formler, jeg har angivet, til data.